Der er kun én Frøken Svendsen. Det er mig. Det er Ulla. Jeg har åbnet Frøken Svendsen, fordi at jeg havde behov for at have et sted, hvor jeg kunne sådan skabe mig af den ene eller anden slags. Det er meget improviseret syg. Jeg havde en god idé om, at jeg kunne lave en spændende butik. Jeg manglede selv et sted at gå hen, hvor der var det, som jeg kunne tilbyde. Og så har jeg rigtig mange idéer i mit hoved, som jeg ligesom skal ud. Så min kæreste og jeg, vi sagde vores job op, og så åbnede vi Frøken Svendsen. Man finder nogle ting, som er lavet i kærlighed. Jeg sidder med herre og fru Madsen, og man finder nogle ting, som man forhåbentlig ikke finder så mange andre steder. Som kom til verden her forleden dag, hvor min veninde og jeg havde lyst til at lave noget, som vi ikke rigtig skulle bruge til noget, men bare noget, vi virkelig hyggede os med. Jeg freestyler også rigtig meget med, at jeg ikke klipper ting efter mønstre og sådan noget, men jeg syr efter sådan hoved. Og vi havde en idé om, at vi husker, sådan, da vi var børn, så i 70'erne, så var der altid sådan nogle pædagogiske redskaber, hvor man måske skulle lære lidt om indvoldene. Så vi forestillede os lidt, at man kunne udvikle konceptet, og så lige hæve en lever op, eller et hjerte, eller et eller andet. Og inde i mit hoved er der mange farver og mange ting og sager, der foregår, men jeg tror også, der er meget trygt. Der behøver ikke at være en anledning til det. Du kan bare droppe herned, og ja. Der er alligevel så mange andre, der kommer og drikker kaffe, så det er du meget velkommen til. Min butik er mig, og når man kommer ind i min forretning, så køber man en lille oplevelse af mig. De ser sådan lidt fornærmet ud, herre og fru Madsen her, så de kan også have en holdning til, hvis der er et eller andet, de ikke bryder sig om, eller sådan noget, så kan de lige kaste lidt op. Eller. Det er jo ikke klassiske ting, jeg har her. Den hvide ule, som kunne være sådan en her. Hun hedder Nuka og er skiltedesigner. Jeg har givet dem navne, fordi det skal ikke bare være en pude eller et dyr eller noget. Det skal være en, man kommer til at holde af, som man køber, som bliver en del af ens familie. Og hun er 22 år. Det er en af mine hjemmelavede ting, som jeg har udviklet ved at tænke på, hvad kunne jeg bruge gamle håndklæder til. Og hun bor på Frederiksberg med sin kæreste, og de kan godt lide at gå lidt ud om aftenen og gå i byen og sådan noget. Og det er også derfor, at der står, at de er lavet kærlighed, fordi der er bare lagt lidt ekstra i hver en, og de har også hver især noget personlighed, fordi at øjnene er ligesom vendt forskellige steder, så man kan ligesom relatere til, at der er en, der taler mere til en end en anden. Og det er jo skide sjovt at sidde og finde på sådan nogle ting. Sådan en lille skål her. Der har jeg skrevet en 20'er derhenne. Jeg har ikke åbnet Frøken Svendsen for at blive velhavende eller rig. Frøken Svendsen, navnet stammer fra bare mit eget navn. Jeg hedder Rikke Svendsen, og da jeg gik i skole, folkeskole og på gymnasiet og sådan noget, så blev jeg altid kaldt, hvad så, Frøken Svendsen? Hej, kom indenfor. Der er sikkert nogle flere, men ikke den her. Ikke den her dame. Den er der kun en af.